Okay. Hvad synes du, der er den største forskel for ligestillinger på tværs af kulturerne? Jeg ved ikke, om du tænker på specielle kulturer eller kulturer generelt. Jeg tænker måske sådan noget med arrangerede ægteskaber og altså. Ja, altså arrangerede ægteskaber, det er jeg jo som kvinde imod. Det må jeg jo nok indrømme. Det er jeg absolut. Ja. Hvad med sådan noget som jobmuligheder og som kvinde? Som kvinde? Ja. Jamen hvis der er job, så synes jeg at det er fuldstændig underordnet, fordi kvalifikationerne er. Ja. Om man kommer det ene eller det andet sted fra. Ja. Men hvis man passer sit arbejde og har kvalifikationerne, er det da okay. Ja. Ja. Og næste spørgsmål. Synes du, der er nogle ulemper på tværs af landene? Altså ikke kun i Danmark, men altså til Pakistan eller Spanien og så videre. Altså jeg har rejst meget. Ja. Rigtig meget. Også i Asien og i Østen og rigtig meget. Ja. Og været væk i lange perioder. Jeg har også boet i Sydfrankrig og så videre. Jeg har aldrig haft problemer, fordi jeg forstår at indrette mig. Fordi så får jeg selv mest muligt ud af det. Så for mit eget vedkommende har der aldrig nogensinde været problemer. Slet ikke. Men jeg ved ikke, om du mener det mere generelt? Jo, lidt mere generelt, ja. Ja, mere generelt. Ja, altså. Der er lande, hvor det er svært at rejse som enlig kvinde. Nogle bestemte, du tænker på? Ja, det er absolut svært i Tyrkiet eksempelvis. Og det har også været svært at være i visse områder i Indien. Ja. Ikke hvor det er præget af hinduer, men hvor det mere er præget af måske islam. Der har det været svært som kvinde at rejse alene. Så du har følt dig lidt nedtrykt, eller hvordan? Ja, altså man bliver behandlet meget anderledes end andre steder. Sådan nedværdigt? Ja, absolut. Ja. Så det har jeg sådan holdt mig lidt fra. Så der har man ikke sådan de samme rettigheder som kvinde, eller hvordan? Nej, men det kan man, altså sådan kan det også være i andre lande, ikke? Altså der er jo mange steder, synes jeg, i Indien, hvor at man eksempelvis som hindu, altså kvinde, hindu, også bliver behandlet meget anderledes end kvinder gør i Danmark. Jeg vil sige, at vi er sådan lidt privilegeret her i landet, når vi er kvinder. Altså, det skal vi stå fast på og udvikle endnu bedre naturligvis. Men jeg har også været i mange områder, for eksempel Tibet, hvor det er, at kvinderne bliver sat lige så højt som mænd. Så det er ikke fordi, at det uden for Europa ikke er sådan, at der findes ligestilling, ligesom der gør i Danmark. Men det er måske mere udpræget i vores del af verden. Ja. Tusind tak. Det var rigtig godt. Ja, tak for det. Tak. Jeg håber, I kan bruge det. Ja, tak for hjælp.